Hej og velkommen YouTube til Mads her fra Viking Nordic. I dag skal vi spille Europa Universalis 4. Og jeg er lige kommet tilbage fra eksamen i matematik, så jeg er frisk. Jeg er fresh på det hele. Så I skulle lige skrue ned, for det kan man på det her headset. Har jeg lagt mærke til? Det her headset, det er det samme som PewDiePie. Am I right? Am I right? Yes, I know. Og så sad jeg og tænkte lige pludselig, der er nok ikke nogen, der kan lide at kigge på det her spil. Hvor der er nogen kan. Lad os fortsætte. Vi har lige taget Gotland tilbage, så skal jeg jo... Var det sådan, de kom over til mig i første episode? Men skal man ikke have et skib til det egentlig? Det tror jeg faktisk, man skal. Ja, det tror jeg faktisk, man skal. Men prøv at se, ja, de gik over på skibet, og så går de herned. Var det Sverige, der transporterer dem? Sverige? Er der noget, I ikke har sagt til mig? Nå, anyways. Lad os gøre sådan her. Sådan her. Okay, I ved ikke, hvad det var, men det behøver jeg ikke at vide, fordi det var totally... Jeg skal lige tænke noget. Og det giver ikke nogen mening, hvorfor jeg skal sætte det til jer. Undskyld for styret, men jeg blev lige optaget der. Anyways, hvis jeg har lagt mærke til, at jeg er sådan en lille smule glad i dag, så er det fordi, jeg er en smule glad i dag. Her til morgen så tænkte jeg har ikke lyst til at optage det, jeg har bare lyst til noget som helst. Og så lige pludselig, så havde jeg bare lyst til alt sammen. Jeg har lyst til at lave YouTube, okay? Forstår I mig, okay? Og jeg er glad for, at jeg har lyst til at lave op YouTube igen, altså i dag. Fordi, hvis jeg ikke havde orket det i dag, så havde jeg kun haft 2 videoer, jeg kunne uploade i dag og i morgen. Det ligger så godt. Anyways, I hørte ikke den Facebook-besked, det går I? Nej, sådan der. Nu stopper det. Jeg ved, det stopper. Det plejer altid virkelig. Jeg skal bare sige og så stopper det for det meste. Anyways, jeg tænkte, at vi skulle... Er vi egentlig i gang med at gøre sådan, så Sverige kan lide os, fordi det er en vigtig ting. Jeg har lagt mærke til, når jeg spiller som et andet land, så det første Sverige, det gør, det var fuck you Danmark. Lige ansigtet på Danmark, basically. Og det vil vi gerne undgå, fordi vi vil gerne have Sverige. Vi kan lide Sverige. Prøv lige at se deres tropper. De har ikke nogen tropper, har de? Anyways, vi kan godt lide Sverige. Så hvad har vi her? Vi laver en army her, og sætter dem ned på Sjælland. Så tænker jeg bare, at vi lige lidt tiden kører en smule. Vi skulle have en af dem her til at kunne lide os. Og jeg har overvejet det. Det bliver helt sikkert Polen. Og det er fordi, at Polen... Hvorfor? Prøv at se her. Nu kan de godt lide os. Yay! Tak, Polen. I er så dejlige. Anyways. Jeg har tænkt mig at tage Polen, fordi at Polen, de er med Litauen. Og prøv at se, hvor stor Litauen er. Og hvis vi kan få Polen med os, når vi skal tage for eksempel Livonian Order og Novgorod, så bliver det en fantastisk en alliance, jeg kommer til at elske. Så hvis vi bare siger, fuck you France, fuck you Austria, and fuck... Nej, ikke fuck, jeg elsker jer. Det er dejligt. Og så sætter vi sætter en op til Sverige, så vi ikke sådan mister Sverige, fordi Sverige, det er nogle dejlige mennesker. Og så den anden går derned, så hvis vi gør sådan her, så Sweden improve relation. Og det gør vi også. Det tænker jeg også vi gør med Norge, fordi at prøv at se. Vi har ikke når vi højreklikker her, så står der improved relations, og der har vi ikke gjort med Sverige eller Norge. Så basically gør vi det nu. Vi skal i hvert fald ikke miste Sverige. Please Sverige. Jeg ser en smule bange for at vi mister Sverige, og så skal jeg til at generobre Sverige. Come on. Overvej lige hvor lang tid det kommer til at tage, når jeg er et lille Danmark hernede. Så det bliver lige en ting. Hvad laver vores trader egentlig? Tiden kan bare køre, mens vi venter. Okay, så når jeg klikker her, så kan jeg se, we earn 2 her. Men vi har ikke nogen merchants, og merchants det er trader. Altså det er folk, der går rundt og får penge for os nu. Jo, der er vi faktisk. Vi har en trader her. Eller har vi ikke? Den ene er i Rhineland, og hvad er det her? Det er Lübeck. Og Baltic Sea, og Baltic Sea må være herovre eller andet sted, ikke? Er det ikke Baltic Sea? Nej, det er North Sea. Nå, det er det... Ja, okay, det er det Baltic Sea. Det vidste jeg godt. Det er totalt, det er ren geografi for mig. Det er, I'm good at that. Så hvor meget får vi her? 52. Så hvis vi går herned og collecter noget trade. Baltic Sea eller Rhineland. Og Rhineland, hvor det er henne? Det er ham her. Hvor meget får vi hernede? Vi får 95. Så vi vil gerne have ham der hernede. Og det betyder, at vi går hernede. Og så Baltic Sea. Hvad får vi hernede? 18 kun. Anyways. Det betyder ikke særlig meget. Det betyder slet ikke noget som helst. Godt nok. Nu får vi nogle flere penge, tror jeg. Royal Marriage. Of course, Poland. I love you. As a friend, of course.
Anyways. Jeg har prøvet at spille som Brandenburg på et tidspunkt, ikke? Så Polen, de var sådan, vi var sådan de bedste venner ever, friends forever, sådan nogle ting der. Venner i 100 år. Og så blev det sgu sur på mig, så han greb det mig, jeg er død. Anyways, snak med det. Polen, de er stærke, og jeg fuck it up. I do that. I'm good at that. Jeg er rigtig god til sådan nogle ting. Skal vi se, hvornår tror jeg, vi kan komme herover? Altså, de vil gerne være i alliance, men fuck dem. Vi vil gerne bolde dem i ansigtet og klaske dem i røven, og jeg ved ikke hvad. I don't even know. Var det en god ting at sige? De er vores vassals. Hvor mange penge tjener vi egentlig? Er vi sådan rige, eller er vi er overhovedet ikke rige? Overvej lige. 0,27. Det vil tage os hvad? 4... Det vil tage over et år for at få 100. Altså, come on. Så hvis vi har dem her. Så jeg tænker egentlig, at vi tager dem her og tager dem herop. Og så går vi herover og erobrer Øssel. Det har jeg set, det er en anvendt display, det gør han også der. Så basically, så er jeg en copy noob. Det er mega smart, at de her, de kan sådan auto-transport. Det er en mega vild ting. Mega awesome. Så når vi kommer herover, accept demands eller lose prestige. Vi har ikke noget prestige, og hvis den går ned, så aner jeg ikke, hvad der sker, og det har jeg ikke lyst til at vide. Vi går med det diplomatiske, det var ikke særlig godt, men vi bliver nødt til det. Vi har også brug for at build et network spy, fordi så kan vi fabricate en claim. Og hvad fabricate en claim er, det er, at vi sådan siger, hey, Øssel, det er vores. And nu kan du sige about it, man. Basically, det er bogstaveligt talt, hvad fabricate claim betyder. At vi siger, det er vores, selvom det ikke er. Og der er ikke nogen, der skal vide det, fordi så kan folk ikke lide os. Anyways. I'll do it for the money. Eller, altså, jeg kan godt, ja, jeg gør det for penge, gør jeg ikke? Jeg aner ikke, hvorfor jeg gør det. What am I doing with my life? 4, 3, 2, 1. What the fuck, det gik hurtigt. Sådan der. Så skal vi have 10 Spy Network. Og Spy Network, det er den der. Ja, Spy Network. Holder vi musen over herover, kan vi sige, at vi får 1,23 hver måned. Det betyder, at det kommer til at tage omkring 8 måneder. For os at kunne... Det kommer faktisk til at tage os 9 måneder, fordi vi sådan... er nogle noobs. Har vi lyst til at få det her land hernede til at hade os? Og der kommer en masse dårlige ting til at ske med vores dems. Eller skal vi få dem til at kunne lide os? Det er sådan lidt logisk. Vi skal gerne have dem til at kunne lide os, ikke? De kan i hvert fald godt lide os nu. Because I did it. I did the right thing. I did it. Hvad laver Sverige egentlig? I bygger mænd. I har 9 tropper. Så nu sagde jeg, at de ikke har særlig mange tropper, ikke? Men jeg har ikke mange flere. Jeg har sådan kun 4 flere. 4 tropper. Nej, jeg har 7 flere tropper. 8 flere tropper. Hvad er det, jeg snakker om her? Jeg har 8 flere tropper, tror jeg. Nej, de har også nogle derovre. Nej, det er sgu derovre. Det er sgu derovre. Hvad med Holsing? Hvad laver de egentlig? De har også en sult 3 tropper. Noops. Anyways, nu har vi dem her. Nå nej, jeg har kun 14 tropper. Det var fordi jeg kiggede på dem her, og så troede jeg havde 3 flere, og jeg var sådan helt glad over, at vi havde 3 flere. Og så havde jeg ikke 3 flere. Det er my life in a nutshell. Vi kan få 2 flere, så hvis jeg bare gør sådan her. Nej, vent. Man skal bare bruge penge, og så tænke, det kommer til at gå godt det her. Vi laver 2 flere heste, mand. Det var også det, jeg skulle til at gøre egentlig. Who cares? Nobody cares. Nobody likes me. Okay, så mens vi fabricater claim, det kommer til at tage 2 sekunder. Så bygger vi nogle mænd, og vi får dem her, de her til at kunne lide os endnu mere, så de ikke går fra os lige pludselig. Okay, vi har adfriet advisor-slots, men igen, vi har ikke penge til det. Satans. I så godt, hvordan vi havde sådan 0 penge-agtigt noget, ikke? Altså, vi får ikke nærmest ikke noget income herover. Køber vi sådan en her, så er det bare sådan... Så er det bare minus 1 hver måned. Og det kan vi egentlig ikke, fordi så får vi minus. Ikke særlig godt. Nope. Så hvad er det, vi vender på igen? Ja, fabricate claim. Okay, så 1 måned mere. Nej, 1,5. Ja, 1,5. Det giver ikke mening. Anyways. Hvis jeg kigger på det her egentlig, ikke? Så kan jeg godt se, at... hvad er det, jeg skal til at sige? Nogle gange, så vil jeg gerne sige noget, men der er ikke noget at sige, basically. Nu får vi minus. Hvor meget minus får vi egentlig?
Og ham her, han skal gerne herover. Yes, tak til mig. Hvor mange penge får vi igen? Vi får... What? Det er fordi, vi købte de 2 horsemen. Eller hvad de hedder. Hvad hedder det igen? Hvad er det, de hedder? En Latin Knights. Latinske krigere. Hvorfor de her? Kan vi kalde dem danske warriors of the land. The land warriors. Vi sætter dem her. Og vi fjerner den her. Og vi højreklikker på dem her. Fabricate Claimant Øsel. Vi vil gerne have Øsel. Please. Jeg ved godt, I kunne lide os, men det kommer jeg ikke til at kunne i lang tid. Kan jeg godt mærke. Hvorfor er de ikke lide så meget? Enemy of enemy. De er så færdige, ja. De havde os ikke, hvor vi gerne vil. I havde os ikke, fordi at jeg har lige claimet Øsel, vel? Nope. Sådan er det, det vil sige. Basically. Declare war. Okay, så basically, jeg tror nok, de her de er automatisk med i krigen. Det betyder, jeg kommer til at vinde med sikkerhed. Måske skal vi lige have nogen ud skibet først. Kan vi ikke det? Attach... Nej, ikke split in half. What am I doing? Hvad? Hvor var det, man kunne se, hvor mange transport ships man havde? Vi har 11. Så hvis vi bare gør sådan her... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Jeg troede selv lige, der var sådan Game of Thrones musik i baggrunden, men det var det ikke. Disappointed much. Skynd os at løbe sig. Run, Forrest, run. But we are actually rowing. We are rowing. No, you are not. Declare war. Take Øsel. Hvem har de? De har Riga og Teutonic Order, har ikke lyst. I er allerede i krig, er I ikke? I know it. De er allerede i krig, er det ikke? I er i krig med Polen. Jeg vidste det. I know it. Okay, anyways. Tak, Polen. Prøv at se, nu har de taget deres opmærksomhed. Det betyder, at vi kun skal fokusere på dem her. Og Riga, hvor er det... Sorry. Riga, det var sådan en lille land. Holy shit. Jeg har ikke pause med op. Jeg er begyndt med optag igen. Jeg skulle bare lige sikre mig, fordi... hvis jeg sidder og optager i 10 minutter, og jeg så har glemt at starte med optagen, så det er sgu ikke sjovt. Not fun at all. Anyways. Riga, jeg tager også, ja. Why not? YOLO mode activated. Take Øsel. Woo! Jeg håber, vi vinder den krig. Eller mister vi 11 tropper. Vi vinder den krig. En ting er bare, jeg håber, vi kommer over til det her sted som den første. Altså, exactly. Prøv at se ham der. Fucking faggot. Han går alene derover. Sådan 1000 tropper går alene derover og tænker, at dem ikke skal godt klare. Så kommer bare sådan 11 lige ansigter på dem. Hey! Ej, det ved jeg ikke. Jeg gør nok dårligt til diagrammasser, eller hvad det hedder. I kan ikke komme der. I skal først derover. Så hvis, hvor er det attach? Nej, attach. Nå, vi skal seriøst vente til, at Danmark kommer derover. Danmark, please. Eller Danmark, vi er Danmark. Kriger, please. I don't even know. Der er der totalt YOLO mode aktiveret. Okay, hvad skal der? Okay, det mindste er vi en krig. Der sker ikke noget hernede i Danmark, mens vi er væk, eller? Det tror jeg ikke. Hvis vi gør sådan her, maintain force procent. Nu er den i minus der. Og hvis jeg trykker på dem her, det kan jeg så ikke med den her. Fuck. Anyways, gør vi med den her. Så kan vi se her, at næste måned sender penge. Fordi de her force, de kan være så egentlig penge at maintain hver måned. Jeg ved ikke, skal vi også... Og jeg tror altså ikke, de kommer derover. Og hvis de kommer derover, så må de også gerne beholde det. Det er godt land, for fuck's sake. Take it all. Så kommer Sverige rigtig hjælper. Fedt. Så vi ikke bare tage alt, basically. Og what? Havde jeg ikke nogen tropper over på den her? Come on. Hvordan er det med transport herover? Okay. Jeg havde ikke glemt at tage dem væk. Basically. Okay. 3 og 4. Nej, 63. Nevermind. 3 og 4, så var det sæt. Det er Fort hvad? Fort level 2. Måske skal vi bare angribe alle deres tropper, der kommer sådan til. De er ikke engang vores fjender. Hvad laver I her? Er I ikke i krig eller sådan noget der? Med nogle andre mennesker? Nå, nej. Jo, de er sgu da.
Ja, de er også i krig med dem her. Okay, så vi er 2 i krig med dem. Pokkers. Ej, det mener du ikke. Så får vi heller ikke særlig meget land. Satans. Men der er nogen herovre, jeg kunne nok. Anyways. Hvis jeg trykker her, kan jeg se, at der står, hvor mange regiments man skal have. Vi skal have 6 regiments. Så hvis vi tager alle ud over 6, så vi tager 1, 2, 3, 4... sådan her. Hvis jeg gør sådan her i stedet for. Eller sådan her i stedet for. Sådan her. Og rykker de her, dem her, hernede. Are you kidding me? Tilbage! De er bare sådan på vej hen. Tilbage! Lige hvor neden det må være, hvis det var i virkeligheden. Nej, det gør jeg bare ikke det der. Er vi ved at tabe den her? Kom så! Reinforcement! Oh my god, Malte. Jeg var lige ved at fuck det helt op der. Hvor dum har man også at være. Ja, prøv at se, hvor mange tropper vi mistede. Holy shit. Nå. Eller holy shit. What? Hvordan kan I være her? Hallo? Det er jo sned. Nå. Vi gør sådan her. I er nu forenede stater. I had to say it. Vi tager dem her, vi tager dem her, og så kan vi herover. Yes. Hjælp Sverige med at nakke de her noobs. Vi vandt. Surprise attack, motherfuckers. Og det her, det er endnu et fort. Den kan vi nok ikke tage. Der skal vi nok have sådan, ligesom herover 6 regiments. But I don't care. I love it. Love it. Oh my god, prøv at se, hvordan de forbereder sig på krig derovre, ikke? I tror, de kan vinde? Nope. Okay, det var Riga. Vi erklærede ikke krig med Riga, gør vi? Nej, vi gjorde ikke. Altså, ja, det er sådan lidt svært at forstå. Hvorfor gjorde vi ikke det? Jeg har forts over det hele. Are you kidding me? Det er jo kommet til at tage et årti, før vi er færdige. Eller der har jeg ikke noget. Jeg kan vælge at komme hen. Oh my god. Og det her, det deres capital. Jeg tror ikke, vi kan komme herover, fordi at vi ikke har taget det her, eller det hernede, vi skal tage for at komme derover. Jeg aner det faktisk ikke. Vi kunne faktisk, jeg tror nok, vi kunne sætte et skib herinde i midten, og så skulle vi gå over fra Øsland og ind i Livland. Men det er jo ikke. Egentlig så vil jeg gerne starte ud med bare at have Øsel. Vil I gerne der? Ja, for sen, ja. Give me your shit, man. Okay, så Øsel, og så det var det. Danish vassal. Det kunne jeg godt gøre. Jeg skal kun have 86 warscore. Kun 86 warscore. Hørte I hvad jeg sagde der? Kun. Det lød bare bøsset der. Please, man der. Fix your orgasms. Jeg kan godt se, hvad de er gang med der. Han bliver sådan lidt fucked om lidt. Prøv at se. Sverige ved, hvad de har gang i. Kan I se, hvad jeg mener? De har faktisk forstand på deres spil. Hvorimod mig. Jeg ved sgu ikke. Jeg er stadig en noob til det. Jeg er stadig en sølle noob. En sølle noob, der ikke ved, hvad det gør. Hvorfor den pause? Come on. Vi har en free til at gøre et andet. Er det her en af vores? Ja, er det her vores? Ikke, nej, ikke nu. Hvem det her? Norge? Okay. Det er bare fordi, jeg vil ikke have, at Polen skal komme herop og tage deres land. Og det er fordi, så får jeg ikke så meget warscore. I kan godt følge mig, ikke? Hvad fuck er I gang, ja? Holsten er kommet. Holy shit. Holsten. You serious? Oh my god, nice. Det er sgu ikke så nice der. Gain 5 unrest. In Holland. In Holland. Holland, der snakker om. Holland ligger ikke i Danmark. Eller gør det. Det troede jeg, da jeg var mindre, så troede jeg seriøst Holland var i Danmark. Eller var det var et andet land. Jeg troede det var Lejland. Det er altid ligger i Danmark, der har ikke. What am I talking about? Reform desire. What? Jeg tager den her. I don't care. Jeg ved ikke engang, hvad det vil sige, det der reform desire. Hvem har sådan noget underligt stas? Yes. I don't know. Please don't attack my guts. My men, don't attack them. They are nice people. At least Danish. Oh my god. Are you kidding me? Stadig ikke. Ja, men I får lov til at gå langt. De er næsten færdige med den anden, anyways. Det kan godt være der. Sit and wait all the day, because I am not gay. What? Sådan her. Op.
You must be kidding me right now. Igennem tropperne. Gå igennem tropperne. Gå igennem modstanderne. De modstandertropper. Yes, makes sense. Do that. Yes, præcis. Og vi skal gå hele vejen rundt. Ej, de når heller ikke at tage det. Altså, de skal igennem det der 46% igen alligevel. Prøv der. Kom. Ja, yeah, just try, motherfuckers. Men vi skal over vand der, så vi får lidt svært, når vi kommer til Øsel. Anyways, what you gonna do about this, man? Den 1. juni, og hvornår kommer I herover? Den 4. Yes, perfect. Det er fordi, vi skal over vandet her, tror jeg. Så lidt længere. Bum. Og back up. Bum. What you gonna do about it? Surprise, motherfuckers. Surprise. Og vi fortsætter over Nakam herover. And what you gonna do about it? You can't do anything about it. Nakket. Piece of a... Nope. Vi vil gerne have jer som vassals, ikke? Så... Nope. Jeg er bare ondt, ja. Jeg er med evil banana. Hvad gjorde jeg lige der? Det var ikke men. 1, 2, 1, 2. Sådan der. I bliver der, og I går derover. Yep. Perfect plan. Perfect plan. Taget. Og så smutter vi herned. Yep. Ja, vi smutter herned. Vi nakker det hele. Vi tager everything. Det kunne være mega fedt, hvis vi bare kunne få dem svært med sammen, ikke? Jeg håber bare, vi har nok, hvad det hedder? Power? War power, var det ikke det, der hed? War power. Det var det nok. Det var nok. And, oh, yes, perfect. Perfect. Skal vi se her. 7. 100. Og... What? What? Så har vi 3. Vi har 1, 4. Men wait. Vi har allerede 4 her. What? Hvad gør vi ved det? Vi tager Holsten. Annex. Det kommer jo til at ske det her. 1. January 54. Det er 5 år. 5 years. What do we do about that? Tager vi det alligevel, fordi vi kan? Eller skulle bare tage Øsel. Men jeg har bare sagt, what? En anden ting, man også skal tænke på, det er, at man prøver hernede. Der er noget, der hedder overextension og hvad er det her? Aggressive expansion. Og ved du, hvad det vil sige? Jeg ved det nemlig ikke. Så, og her bliver det bare boostet op på 28. Jeg kunne lige så godt tage en masse land for mig selv, ikke? Jeg kunne lige så godt tage det her stykke her. Overextension på 15, det betyder ikke så meget. Hvor meget var det på den anden igen? Vassal. Det var Riga, det der Danmark. Nej, det der Riga, det der Danmark. Nej, det er Livonian Order, det her. Det er kun 28 og ikke noget overextension. Jeg vil så gerne overveje lige, hvor meget jeg fucker... det kan jeg så ikke. Hvor meget jeg fucker det op, hvis jeg fucker det op nu. Jeg fucker det op for resten af spillet. Og så taber vi sikkert eller noget. Og så bliver det kedeligt at se på, fordi man gider... Har jeg lyst til at se på en, der er ved at dø? Ja? Holy shit. Yes, you heard handsome. Send demand. I did it. I know. Polen, skal I væk, eller skal I blive? Nu har vi lidt Livonian i Nordor. Anyways. Lad mig hurtigt tjekke tiden. Jeg tjekker tiden, og klokken den er... Jeg skal spise. Shit. Okay, anyways. Vi gjorde det. We did it. Det er ikke slemt. Fordi prøv at se, kost 1. Og vi får 3. Vi får 4. Minus 1. I don't get this. 4. Er det så 3 plus? Er det så 8? Er det så 10?
Er det sådan en, vi får? I don't get it. I don't even. Kan vi ikke se det på den? Er det her, vi sætter? Yep, vi får... Okay, så vi får 4. Better than nothing. What? Så ja, what? Oh my god, you know what I just did? Det er noget af en omvej. But I won't say anything about it anyways. Nå, men tak fordi I så med YouTube. Det var altid fra Viking Hurtigere. I dag så spillede vi... I ved, jeg spillede... Tak fordi I så med. Jeg håber I ser med næste gang, hvor vi spiller det samme. Sammen.